fjerde pige i 9. klasse, helt præcist 23%, er i fare for at udvikle en spiseforstyrrelse. Og 11% af pigerne har kastet op for at komme af med det, de har spist. Det viser en ny undersøgelse fra Børnerådet. Årsagen er, at slankekurer, kostråd og træning spiller en alt for stor rolle i de unges liv, mener eksperter. Altså i det her billede, hvor det er, hun ikke har noget make-up. Ja, det er rigtigt. Det er jo ikke hendes naturlige valg på det her. Pigerne her går i 9. klasse på Højdevangskolen i København. Lige nu har de frikvarter. Og frikvarter betyder fri snak. Det er jo redigeret. Det er meget opstillet. Ja. Wow. En snak om for eksempel udseende, og pigerne her er ikke i tvivl om, hvad skønhedsidealet er. Tynd, høj og sådan tynde ben. Ingen af de 5 lider af spiseforstyrrelser, men flere af dem tænker over, hvad de spiser. Hvis vi for eksempel skal se film i skolen, så køber jeg sundt slik og ikke almindelig slik. Jeg får ikke tæt på. Hvis jeg nu spiser sådan for meget slik, eller et eller andet, og så først efter jeg har spist det, så kan man godt få lidt dårlig samvittighed over, at jeg måske har spist så meget. Hvis man jo ikke selv føler sig tiltrækkende, så virker man jo heller ikke tiltrækkende for andre folk. Altså, jeg synes også, det er fint. For andre piger, der går i 9. klasse, er der dog ikke langt fra tanke til handling. I Børnerådets undersøgelse fortæller 18% af de adspurgte piger, at de ofte eller meget ofte er på slankekur. 11% af pigerne fortæller, at de har kastet op efter de har spist. Og igen 18% af pigerne fortæller, at det ofte eller meget ofte er nødvendigt for dem at følge en streng diæt eller overholde madritualer. Jeg synes, det er hamrende trist. Og jeg synes, det appellerer til os alle sammen om at gøre et eller andet ved det. Også Landsforeningen mod spiseforstyrrelser kalder tendensen alvorlig. De tror jo på, at man kan få succes, og man kan få bedre selvværd ved at spise på en bestemt måde, ved at motionere på en bestemt måde, ved at opføre sig på en bestemt måde, ved at ligne en fotomodel. En af dem, der ved, hvor slemt det kan udvikle sig, er 28-årige Julia Monrad Lundsten. Da hun var 16 år, fik hun diagnosen anoreksi. Jeg havde ikke særlig meget glæde og var utrolig tynd og med en utrolig lav fedtprocent. Hvor meget var du? 46 kilo. Og presset kommer mange steder fra, blandt andet fra de sociale medier, men også hjemmefra, mener Julia Monrad Lundsten. Moren står og brokker sig foran spejlet over de former, hun har, og fortæller om, hvilke fødevarer, der gør hende tyk. Så har man som barn ikke noget filter, der siger, at man ikke skal tage alt sammen ind. Selvom udviklingen har været nogenlunde den samme de seneste mange år, opfordrer også Børnerådet til, at tendensen nu bliver taget alvorligt. Vi skal sørge for, at vi ikke bare siger, at ja, det er jo sådan, det altid har været. Så datter vi bare videre, og så har vi måske op imod 25% af en pigeårgang, som faktisk har det rent udsagt af helvede til. Og pigerne her på Højdevangens skole håber, at kurven snart knækker. Verden vil være kedelig, hvis vi alle sammen var ens. Så der må godt være plads til forskelligheder. Og lige efter